Ej, hvor dygtig. Du synger for mor. Ja, du synger for mor. Hvor du sød. Mor, du synger godt. Mor, du. Mor, du synger godt. Ej, hvor er du kær. Ej, hvor du synger godt. Ej, hvor du så kærlig. Du synger for godt. Vil du snakke, mor? Ja, du er så dygtig. Mor, du. La. Mor, du synger godt. Hvor du synger godt. Mor, du. La. Ej, hvor du synger dejligt. Du synger dejligt, Rik. Synger godt, ikke? Du synger for godt. Er det ikke? Du synger for mor. Må jeg høre Jens Hansen. Må jeg se, hvorfor du synger, ikke? Må jeg høre Jens Hansen? Må jeg høre, du synger? Er det ikke? Det går. Hvor du synger. Mor, du synger godt. Hvor du synger godt. Nej, hvor du synger godt. Nej, hvor du synger godt. Hvor er du nu?